hørte og synge en sang tidligere. Og det var faktisk den første sang, tror jeg, som sang for 4 måneder siden sammen. Og ellers har vi haft rigtig mange skønne timer sammen. Den er lidt atypisk, fordi vi havde mange måneder kunne synge en rigtig lang her a cappella for jer. Og det første er en væsentlig ældre sag. Tilbage til 1500-tallet, tror jeg, det kan. Hvor meget kan stå her? Ja, sandelig. Til en sang, som handler om maj måned. Det er meget fint, at det handler også om kærlighed. Om en sammenligning mellem naturen og kærlighed. Og så en helt banal kærlighedshistorie. En mand, som gør kur til en kvinde. Og nu skal vi se, om det går godt. Om han lever, eller om han dør til kærlighed. Den hedder As Fair As Morn. Og er skrevet af John Wilkie.